Velkommen til. I dag der kigger vi altså helt ind i motorrummet på en ret vild transformation. Norlys er jo i gang med at smelte to meget forskellige verdener sammen, altså energi og telco, til én stor samlet kundeservicemaskine. Og den hedder Service Excellence. Vi har fået adgang til en intern statusopdatering, og den viser ret præcis, hvor i processen de egentlig er. Præcis. Og det er altså et ret fascinerende kig på, hvad der sker, når man tager en meget klar vision, og så ruller den ud i en kompleks virkelighed. De her dokumenter, vi har set, de giver os et ret ærligt billede af, hvor det kører som smurt, og hvor de store udfordringer stadig ligger. Og vores mission i dag er jo at give dig det overblik. Hvor langt er man kommet med de store kerneområder? Og hvad er den helt konkrete køreplan for tiden, der kommer nu her efter sommerferien? Så lad os pakke det hele ud. Det ser ud til, at den her rejse den startede tilbage i 2024, og at man bevidst valgte at starte i det ene hjørne af forretningen. I Norlys Energi. Er det rigtigt forstået? Ja, fuldstændig. Man startede der, hvor man kunne bygge et stærkt fundament. Og det betyder jo også, som vi kommer til at se, at modenheden er markant forskellig på tværs af organisationen. Vi er kommet utrolig langt på ret kort tid, men det er altså tydeligt, at det her er et maraton, ikke et sprint. Man bygger lidt flyet, mens det er i luften. Godt. Lad os starte med det første, helt fundamentale område. Workforce Management. Altså kunsten at sikre, at de rigtige medarbejdere er på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Det lyder måske lidt administrativt, men det er jo selve pulsen i en kundeservice. Hvad er status der? Her ser vi den forskel, du nævnte, meget, meget tydelig. I Norlys Energi, der er man, ifølge kilderne, rigtig, rigtig dygtige. De har en model, der kan forudsige, hvornår kunderne ringer, og så bemander de efter det. Deres vagtplaner er designet til at udnytte det, de kalder spildtid, altså de her perioder med færre opkald til ting som træning eller sparring eller 1,1 samtaler. Okay, så man undgår det der helt klassiske scenarie, hvor alle går til frokostpause, lige når telefonerne begynder at glyde ved 12-tiden? Lige præcis. Man undgår det helt. Ja. Og det bliver faktisk endnu mere avanceret end som så. De har implementeret det, der hedder real-time management. Der sidder dedikerede driftskonsulenter og overvåger driften, altså minut for minut. Og de bruger et ret simpelt, men effektivt trafiklyssystem. Grøn, gul, rød drift. Lad os lige gøre det helt konkret. Hvad betyder rød drift for en medarbejder, der sidder med headsettet på en tirsdag formiddag? Det betyder, at der pludselig er en helt klar plan, der træder i kraft. Det kan være, at planlagte pauser bliver rykket et kvarter. Måske betyder det, at specialister fra et bagvedliggende team pludselig logger ind og begynder at tage opkald for at lette presset. Ah, okay. Ja. Der er helt klare aftaler om, hvilke håndtag man trækker i, så ventetiden for kunderne minimeres. Det er en meget dynamisk måde at styre hverdagen på. Og i Norlys telco-delen af forretningen, hvordan ser det ud der? Der er billedet et andet, ja. Funktionen er simpelthen mindre moden. Driftskonsulenterne findes, men de mangler de rigtige værktøjer og den indsigt, de skal bruge for at kunne styre driften lige så proaktivt. De kan reagere, men slet ikke i samme grad forudse og agere på forkant som i Norlys Energi. Det giver jo god mening, hvis fokus har været et andet sted. Men hvad er planen så for at lukke det gab? Det virker som en ret afgørende forskel. Det er det. Og det er også den absolute første prioritet efter sommeren. Planen har ligesom 2 spor. Spor 1, det er at løfte Norlys Telco op på præcis samme høje niveau som Norlys Energi. Det er den store, tunge opgave. Men spor 2, det er mindst lige så interessant. Okay. Det handler om at gøre alle endnu bedre. Hvordan det? Det handler om at blive endnu skarpere til at forudse eksterne faktorer. For eksempel, når der sendes en stor årlig afregning ud, så ved man jo, at det vil generere tusindvis af opkald. Selvfølgelig. Den viden skal systematisk indarbejdes i bemandingsplanerne. Det samme gælder store tekniske migreringer. Samtidig skal de her real-time management-processer ikke bare være noget, man gør. De skal helt ind under huden på folk. Det skal være en helt naturlig del af hverdagens rytme. Okay, så at have de rigtige folk på de rigtige pladser er en ting. Men det virker jo kun, hvis det er de rigtige kompetencer, der sidder i stolene. Og det fører os direkte til næste punkt. Rekruttering, træning og udvikling. Præcis. Og her der gentager mønstret sig faktisk. I Norlys Energi der er en ny datadrevet rekrutteringsproces og et helt nyt onboarding-program, Norlys Academy, allerede implementeret. Det er fuld drift. Nye medarbejdere bliver mødt af et professionelt forløb, der klæder dem på fra dag 1. I Norlys Telco, der er det endnu ikke rullet ud, men det står øverst på to-do-listen efter sommeren.
Når kilderne siger datadrevet rekruttering, hvad betyder det så i praksis? Er det bare en maskine, der læser ansøgninger, eller er vi ude i noget mere avanceret? Visionen er ret avanceret. Lige nu handler det om at have en mere struktureret proces, men fremtidsvisionen, som skitseres i materialet, den er at bruge data endnu mere proaktivt. Man vil simpelthen analysere på, hvad der kendetegner de medarbejdere, der klarer sig bedst og trives længst i jobbet. Og så bruge den viden til at definere en ideel profil. Lige præcis. Det lød jo spændende, men det rejser også et kritisk spørgsmål for mig. Er der ikke en risiko for, at man ender med at skabe en monokultur? Altså at man optimerer så meget efter en bestemt profil, at man utilsigtet filtrerer de kreative originaler eller de skæve personligheder fra, som måske er dem, der finder de bedste løsninger. Det er en utrolig valid pointe. Og en klassisk faldgruppe ved datadrevet rekruttering. Kilderne nævner specifikt muligheden for at bruge IQ og adfærdstests, og her bliver den balance, du nævner, jo helt afgørende. Men det er også her et andet punkt i visionen bliver interessant. Man taler om at genopleve en idé fra det gamle Telia. Et talenthold. Et talenthold? Fortæl mere. Ideen er at skabe nye karriereveje. Nye måder at belønne og motivere de dygtigste medarbejdere på. Det handler ikke kun om at rekruttere de rigtige, men også om at anerkende og udvikle det potentiale, man allerede har. Okay, så det kunne være via videreuddannelse eller særlige projekter. Lige præcis. Det modvirker jo netop ideen om, at alle skal være ens. Og som et tredje punkt nævnes en stærk satsning på digitalisering af træning, som bliver mere fleksibel og tilgængelig for alle, uanset hvor de er. Så man har rekrutteret de rigtige talentfulde mennesker og trænet godt. Men selv den bedste medarbejder er jo prisgivet, hvis de ikke kan finde svar på kundens spørgsmål i en presset situation. Det bringer os til knowledge management. Ja, og her er der altså sket en lille revolution, især drevet af AI. I Norlys Energi har man bevæget sig væk fra det, kilderne beskriver som ældre systemer som Polar og en masse forskellige vejledninger. Man kan næsten forestille sig frustrationen hos en medarbejder, der febrilsk bladrer i 3 forskellige pdf'er, mens en kunde venter i telefonen. Den situation kender de fleste vist godt. Hvad har man gjort ved det? Implementeret en ny AI-løsning, Kai, som er kraftigt inspireret af en løsning, Telia havde. Den fungerer som en slags digital assistent, der lynhurtigt kan finde svar på komplekse spørgsmål. Den kører rigtig godt, og der er et dedikeret team, der konstant fodrer den med ny viden for at gøre den endnu klogere. Så man er ved at bygge en samlet hjerne for kundeservice. Hvad med tilgudssiden? Her er billedet igen delt. Den del af forretningen, der kom fra Telia, havde jo allerede en stærk AI-løsning. Det var den, der inspirerede Kai. Ja. De venter på at få implementeret AI, og det er planen, at det skal ske lige efter sommeren. Og den helt store vision, er det, at Kai bliver den eneste sandhed for alle? Uanset om kunden spørger til en elregning eller et mobilabonnement, så kommer svaret fra samme kvalitetssikrede kilde. Og al den her fantastiske teknologi og viden er jo kun noget værd, hvis medarbejderne trives og føler sig støttet. Det leder os direkte over til det måske allervigtigste. Ledelse og mennesker. Helt enig. Og det er faktisk et område, hvor kilderne fremhæver utrolig positive resultater på tværs af både Norlys Energi og Telco. Den absolut største gevinst har været at frigive markant mere tid til teamlederne. Det lyder som enhver mellemlederstrøm. Hvordan har man konkret gjort det? Hvilke opgaver har man fjernet fra deres skrivebord? Man har lavet 2 store breb. For det første har man etableret 2 centrale proces- og implementeringsteams. De fungerer som et filter. De tager sig af mange af de opgaver og projekter, der vælter ind fra resten af forretningen, så det ikke lander direkte hos teamlederne. Smart. Og for det andet så er hele rekrutteringsprocessen fra opslag til samtaler nu ejet centralt af People and Culture. Det er interessant. For det lyder som et meget bevidst strategisk valg. Man flytter fokus for lederen fra at være en slags superadministrator til at være en coach, der er til stede for sine medarbejdere. Det er lige præcis kernen i det. Mere tid på gulvet, mindre tid bag skærmen. Samtidig har man skabt en enorm klarhed. Teamlederens jobprofil, ansvarsområder og endda ugenlige rutiner er blevet klart defineret og dokumenteret. Alle ved, hvad der forventes. Okay. Tættere relation til deres leder. At frigive tid er en ting, men at sikre, at tiden bliver brugt rigtigt, er jo noget andet. Man kan vel godt forestille sig en leder, der falder tilbage i gamle vaner og bare bruger den nye frie tid på mere administration. Hvordan sikrer man, at adfærden rent faktisk ændrer sig? Det er en skarp observation, og det er præcis, hvad næste skridt handler om.
Først og fremmest, forankring af de nye rutiner bliver en helt naturlig del af hverdagen. Men endnu vigtigere, man vil skabe et Team Leader Academy. Et akademi for ledere? Ja, et dedikeret uddannelsesforløb, der skal sikre, at alle ledere får de nødvendige kompetencer i for eksempel nærværende ledelse, coaching og feedback. Så man giver dem ikke bare tiden, man lærer dem også, hvordan de bedst bruger den. Så vi ser en bølgeeffekt. Bedre systemer frigør tid til lederne, som så kan udvikle deres medarbejdere bedre. Hvordan strækker den bølge så ud over Norlys egne mure til de eksterne partnere? Og hvad er den næste helt store etape for hele det her Service Excellence-projekt? I forhold til partnerne, altså vendor management, så følger styringen af dem meget logisk de interne processer. I takt med, at Norlys løfter sine egne standarder for kvalitet, for træning, for systemer. Så løfter man også kravene til partnerne. Præcis. Man strammer kravene og forventningerne til de eksterne partnere. Så for kunden skal oplevelsen være fuldstændig den samme, uanset om de taler med en Norlys ansat i Aalborg eller en partneransat et helt andet sted. Det er målet. Standarden for excellence skal være universel. Men det, der er det rigtig spændende, og som bliver det store fokus efter sommeren, det er selve udvidelsen af hele setupet. Udvidelsen? Ja. Indtil nu har fokus jo næsten udelukkende været på privat kundeservice inden for energi og telco. Næste store kapitel er at rulle hele Service Excellence-modellen ud til B2B, altså erhvervskunderne, og til retail. Principperne, processerne og systemerne skal nu bredes ud til hele forretningen. Det lyder som en gigantisk opgave. Det er jo ikke bare forskellige afdelinger, det er næsten forskellige forretningsenheder med helt andre kundetyper, kulturer og behov. Planlægger man bare at kopiere modellen en til en? Det er nok mere nuanceret end som så. Man vil tage de grundlæggende principper om datadrevet styring, stærkt lederskab og effektiv videnhåndtering, og så tilpasse dem til de nye områder. Men det bliver uden tvivl den næste store test af, hvor robust og fleksibel hele Service Excellence-modellen i virkeligheden er. Man har bygget et stærkt, modet fundament i Norlys Energi, og nu er den store opgave at rulle de succeser ud og forankre dem i resten af forretningen. Først telco, og lige om hjørnet venter B2B og retail. Det er en transformationsrejse i fuld fart. Præcis, og det er vigtigt at understrege, som kilderne også gør, at effekterne allerede kan ses. Medarbejdertrivselen er steget der, hvor de nye ledelsesprincipper er indført, og fundamentet for en mere effektiv og ensartet kundeservice er lagt. Og det er sket på ryggen af et stort engagement og en vilje til forandring hos medarbejderne. Nu handler det om at bygge videre på det fundament og holde momentum efter sommeren. Og mens vi afslutter, er her en tanke til dig. Når man standardiserer excellence på tværs af forretningsdele med så forskellige historier og kulturer, den stabile forsyningskultur i energi, den dynamiske tech-kultur i telco, den relationsborne i B2B og den kommercielle i retail. Hvad bliver så den næste usynlige udfordring i at skabe en fælles Norlys kultur, der bærer det hele, frem for at man bare implementerer de samme processer i adskilte siloer?